Her kommer der så nogle billeder af den tysk-danske krig i 1864. I krig med tyskerne. Det var en dansk korporal, der fortalte den historie om en af Danmarks alvorligste nederlag nogensinde. Det var stormen i Dybbøl 1864 18. april. Det var det afgørende slag i krigen. Krigen var mellem Danmark og de to tyske stater, Preussen og Østrig. Krigen startede på grund af, at Danmark havde indlemmet Slesvig. Tada!